En gruppe under Lokalhistorisk Forening er ved at forberede højtideligholdelsen af 5. maj 1995. Det er nemlig sidste gang befrielsesdagen officielt højtideligholdes. Foreningen vil gerne i kontakt med personer, som kan bidrage med et eller andet fra besættelsen. Men hvad er det for noget, I rent faktisk leder efter, Viggo? Vi leder efter nogle personer, der kan berette om de 5 år under tysk besættelse. Og vi leder efter nogle, der har nogle billeder til affotografering. Og vi vil godt have nogle erindringer om rationeringsmærker og problemer med varme, tøj, fødevares anskaffelse, udgangsforbud og mørklægning. Altså også nogle bløde husmøder. Det er ikke noget, der er sabotører, vel? Det kan også være nogle bløde husmøder, der skal fortælle, hvor vanskeligt det var og få det hele til at gå, ikke? Ja. Nu er det jo 50 år siden, og det er vel egentlig den dag, man I vil markere? Jamen, ja, det er den 5. maj, vi markerer. Ja. Altså, vi skal højtideligholde den 5. maj, ikke på 50-årsdagen, for besættelsens ophør, ikke? Og så vil vi prøve på for sidste gang måske få lys i vinduerne, ikke? Vil det sige, at her med 50-årsdagen for besættelsens afslutning, så holder man med at højtideliggøre dagen? Det tør jeg ikke sige, men altså, det er ligesom, nu var det ligesom, det var nok, nu var de 50, nu var det nok, ikke? Men man kan ikke sige, nu er det slut, vel? Det kan jeg ikke sige, vel? Men altså, det er derfor, man holder det, så regner man med, at nu er det slut, ikke? Fordi vi er jo meget unge, så besøger der var dengang. Det er jo nogle gamle herrer nu, jo, ikke? Ja, man skal jo ikke være den store matematiker, for at kan regne ud, at... De er 70 år, det er i hvert fald, ikke? Ja, det er nemlig rigtigt. Eller sådan lige i nærheden, ikke? Ja. Og der ryger mange hver eneste år, jo. Men ligger der meget rundt omkring, tror du? Nej, men nu har vi jo haft en gruppe deroppe, hvor Axel Nielsen, der er forhåndværende slagtermester, han var jo ung, stor dreng, og så besøger under krigen de alle 5 år der, ikke? Og han er med i den gruppe, og så er der en skolelærer, der er med i gruppen. Og så har vi så sat ud lokalt til lokale TV deroppe, ikke? Mm. Og så har vi fået forskellige husmøder, der har ringet og sagt, at deres far var sabotører. Og vi har fået, i forleden der fik vi et brev fra Frøslevlejren, og så han skrev, hvor meget de må skrive til, hvor var en mangle og sådan noget der, ikke? Og vi har også fået en, der er død i koncentrationslejren, altså dødsattesten og brev dernede fra, ikke? Men altså, det er ikke det store, der er sket i Ishøj, jo. Det er ikke det store, der er sket i Ishøj, så derfor tager vi sådan hele landet med, ikke? Altså, ligegyldigt, hvor folk kommer fra, ikke? Og så den sidste dag, den 5. maj, ja, den 5. maj, der får vi en foredragsholder, og det er så en af, der var sabotører under krigen. Og han kommer og holder foredrag om de vanskelige år, det er. Så laver vi en spisning bagefter. Og det vil vi alle sammen vende meget mere tilbage til, når vi når lidt tættere på. Jamen, det er klart. Hvis nu der er nogen, der ligger med nogle ting, nogle billeder og nogle ting, som I efterlyser, hvor kan de henvende sig for at komme af med det? De kan ringe til mig, Viggo Friis, på 43 73 12 34. Eller de kan henvende sig til lokalarkivet, men der er jo kun åben om tirsdagen, jo. Men de kan ringe til mig, så kan jeg formidle det videre. Jeg er jo inde i gruppen.